Historien siger jo, at på en natoptagelse i Piraeus, der blev ideen til Olsenbanden og undfanget. Jeg har en plan. Bas havde i mange år gået og bagt på, at han ville lave en historie om en lille tyvebande fra Valby. Det var meget vigtigt, at de skulle være fra Valby. Ikke noget med Vanløs eller Hvidovre. Og der, den nat der, da vi lavede nogle fantastiske scener, og det siger historien af baserne. Nu er den der. Det skal være en lille fantast, en desperat herfører med nogle vanvittige idéer. Der skal være leder, Egon Olsen, og så skal det være hans kontrapunktiske udgave, en meget forsigtig mand, der altid er bekymret, og tror du nu, det går, og han vil meget gerne, osv. Og så skal der være sådan en springfører midt imellem, som er med på den værste. Det skal være Ove, og det skal være Morten, og det skal være Poul. Ja, ja, jeg skal nok! Jeg skal nok! Og da vi så kom hjem, så havde de lavet en historie. Da vi lå jo halvanden måned nede i Grækenland i Vouliagmeni-bugten og lavede den der fantastiske Marta, som også var en vidunderlig oplevelse. Og så da vi kom hjem, der havde de allerede flækket en historie sammen. Den første Olsen-bandefilm, som vi lavede samme år, tror jeg. Der må være noget, de har misforstået. Det er godt gjort. Vi er bare ganske almindelige på udstillingen. Ja, vi er meget interesserede. De skal bare huske én ting. Jeg er her hele tiden. Vi vidste jo ikke dengang, at der skulle laves så mange Olsenbande-filmen. Den første film hed bare Sætte Ret. Olsenbanden. Filmen var jo forberedt med de der frede. Filmen slog først frede og slap af frede. Hvor Erik Banning ligesom havde fået trukket de der figurer op. Og så fandt han altså på Olsenbanden, og så sagde han, vi skal have sådan et tema, og så sagde han, det skal ikke være sådan gør og gokker, men du ved ikke, sådan en melodi, der følger figurerne hele vejen igennem. Jamen, vi kendte jo alle sammen Balling godt. Ove især, han havde jo arbejdet med ham meget. Vi kendte ham godt, da vi startede på Olsenbanden i eventyret. Men vi har nok oplevet det som en ny komedie, vi skulle lave sammen med ham. Okay, der blev der lavet en toer også. Men vi vidste jo aldrig, om der kom en ny. Men når vi nåede frem til januar, altså det er som regel premiere i efterårsferien. Der var vi med, enten havde vi fri at kunne være med, eller også så blev vi smuglet ind i stjernelogen der efter forestillingen, hvis Ove og jeg havde spillet over på Bristol Teater. Og der var også en film, hvor vi alle tre spillede på Bristol. Men så kan jeg huske, når vi sad der og kunne høre, vi kunne høre på det, med det samme på publikums reaktioner, og kunne huske Ove-scenen. Den er hjemme. Men det kunne man høre lige med det samme. Ja. Pigerne og børnene tager til lufthavnen i god tid og venter på, at vi kommer. Benny, har du billetterne? Alt i orden. De er bestilt. De skal bare hentes. De koster 4.398 kroner. Når vi så nåede frem til januar, slut januar, så fik vi at vide, at Bas og Balling var taget til Paris, og Bo han sendte signaler ud af, at nu måtte vi holde juni og juli fri, og fordi nu ventede han snart, at der kom hvid røg ned fra Paris. Han kigger på alt det her. Og så i slutningen af marts, så kom der så en historie igen. Og det var den ene mere frydefulde oplevelse. Efter man kunne se med det samme, de havde var altid spændt på, hvad de havde fundet på af nye effekter og situationer. Komplikationer. Jeg husker det som en lang stigende og ikke en faldende. Jeg synes, de blev bedre og bedre. Det mener jeg også, man kan se i dag, at han overgik sig gang på gang. Overgik sig selv, Balling, sammen med Bas. Det var jo et genialt par, de to. Ikke? De supplerede hinanden fantastisk. To kontrapunktiske udgaver af mennesket. Den rolige strateg, Balling med overblikket.
og så den dybt originale bas. Der har ordentligt været svært at formulere sig, fordi han stammede. Det var helt perfekt. Det var genialt, det var sjovt. Alt det, de fandt på, bas og balling. De tog til Paris. Der var et bestemt hotel, de tog ned, og så skrev de sammen manuskriptet. De må have haft det sjovt. Virkelig sjovt. Undskyld. Jeg havde stor respekt for Erik. Og jeg nød hans instruktion også. Altid velforberedt. Altid med nogle finurlige, små, gode idéer. Vi har en plan. En rigtig plan. Jeg tegnet og målt op og alt det der. Kan se, jeg har det her. Værsgo, og vi har selv lavet den. Og han var altid lydhør, hvis man selv havde noget på hjertet, man kunne give fra sig. Så sagde han, det skal du ikke blande. Det var slet ikke hans tone. Hvor herre bevares. Og nogle gange var det en god idé, og nogle gange var det ikke nogen god idé. Men han havde ualmindelig god smag. Det er Mortensen her. Spær alle grænser. Sæt havner og jernbanestationer under bevogtning. Luk lufthavnen. Lad mig tale med chefen personligt. Hvad er nu det for noget, Mortensen? Det er et kup, sir. Jeg husker det som en lang film. Hvis du siger, hvad handler nummer 6 om, så kan jeg ikke huske det. Men når du siger, hvad den hedder, så vil jeg kunne huske det. Filmen blev optaget i historiens manuskriptets rækkefølge. Det var starten på som regel. Vi startede ude i Albertslund og havde så mange forskellige udgaver. Jamen, det var en lang historie, fordi det var jo... Børge blev også ældre, ikke? Han blev konfirmeret, og han fik job i statsbanerne og blev praktikant, og han blev far. Det var livet, det handlede også om altså den umærkelige udvikling, der var i Olsenbanden, den blev underbygget af vores egen livsrytme. Der står et pengeskab, det er lige til at gå til. Jeg tror, vi skal vente til Egon kommer ud. Altså Kjell, hold så op med det der hele tiden. Det er sket med Egon. Han er blevet gammel. Der må nye folk til. Yngre kræfter du med initiativer, idéer. Hvem skulle det være? Ja, mig for eksempel. Det skete jo over på kostymelageret sammen med Lotte Dandarnel, lille geniale Lotte Dandarnel, ikke, og Balling. Og jeg kan huske, at da jeg læste historien, så jeg dem med det samme som sådan en klovnetrio med Egon som den hvide klovn og Paul som den runde dumme Peter, og så ham jeg spillede også en mere lebendig hoppende dumme Peter. Og jeg så altså de der for korte bukser, det er klovnebukserne, ikke? Og ternen, den ternede jakke også. Og de gule sokker, tror jeg nok, at Lotte Dandarnel udstyrede mig med. Men jeg kan huske, at jeg havde en idé om de der stramme, korte bukser, ikke? Fordi, og så hatten, den bløde hat, den var stjålet direkte fra Humphrey Bogart. Det var forbryderen. Hold da kæft. Uwe, det var altså den der stilfulde, perfekte, gale, desperate leder i nålestribetøj og bowler og cigar. Og Paul med jordmortasken og fløjlsjakken, det var vist hans egen og sådan noget, i gummisko. En beskeden mand. Der var ikke noget skræddersyet jakkesæt til ham. Egon for fanden, hold da kæft. Var det godt at se dig. Det er som om du sidder inde i 100 år. Har noget med til os, Egon? Mon ikke. Vi trænger så skræk. Det er været røvgivet. Når du skal konfirmeres, så... Hvad er det, Egon, hva? Bare vent. Skide godt. Er det svært? Bare vent. Det kub der bliver lavet. Og de karakterer som Rose Brogø og Morten og Bundgaard, ikke? Det sidder fast på nethinde. Det siger jeg da, Egon. Vi har fundet os i meget fra din side. Du kan ikke se andet, end at vi har været meget tålmodige. Jeg skal sent glemme, da du slæbte os til Jylland. Men så var det også, jeg blev enige om, og kald også, at den slags var du altså ikke med på mere. Det er komik. Der er ikke noget i pap der. Og det var sjovt, synes jeg. Også at se den dag i dag. Det kom første gang... mener jeg, hvor vi havde en scene, hvor vi havde taget røven på en tankpasser, for at sige det på pænt dansk. Vi har fået fyldt Bennys vogn op, uden at betale, og
fået pacificeret tankpasseren, og på vej tilbage til benet, så synes Benny, det var gået skide godt, ikke? Og lave det der lille hop. Og da Berling havde set prøverne næste dag, eller om aftenen næste dag, så kom han næste dag og sagde, det du lavede der, det må du aldrig holde op med. Men det lå også i karakteren, altså det var den der ivrighed og den der altid være med på den værste, gjorde også, at han kom ud af takt nogle gange, ikke, når de skulle marchere frem mod målet. Ikke? Der skal handles hurtigt og dristigt. Det gør det ikke, det er skidt. Er I med mig, drenge? Ja. Så kom! Men jeg glemmer aldrig den replik, det du lavede, det må du aldrig holde op med. Men altså, der er Balling med en, der er figuren altså til den og sådan er det jo, man henter det fra historien, manuskriptet og fra sin instruktør og fra sig selv. Det er den der, man må selv være med i det altså, for at det skal blive ægte og spontant. Det må være en fejltagelse. Yvonne, hvor er du? Lille Yvonne. Kørt? Ja, politiet var hentet. Politiet? Ja, men der har de jo hentet meget af Kjelds karakter. Den der bekymrede andenmester, der skulle ud og smøre stævnerøret. Det var han fandme ikke meget for. Men det var en dramatisk overvindelse, altså en selvovervindelse, som Kjeld gang på gang kom ud for i Olsenbande-historierne. Der var jo ligesom lagt an til, at Egon Olsen også skulle have et kærlighedsliv, men det blev der simpelthen ikke plads til i det univers, som historien er kommet til at bevæge sig i. Det var kun i den første, og var der lidt i den anden også, men i det tredje, der var der simpelthen, det var ikke noget, der fulgte med til Jylland. Ja, vi skal beskæftige det med. Må vi se en gang? Ja. Her er lige noget for dem. Det var en stor oplevelse at arbejde med Erik Balling. En stor, stor filmmand. Med stort kendskab. Og stort, både teknisk og psykisk og personligt syn på historien og hvad han ville. Og så det, der er du altid. Der har man jo gode hænder, når du har sådan en stor viden under dig. Det kan jo ikke være bedre. Kunne de ikke godt tænke dem at gifte dem med mig? Jo, selvfølgelig. Skal vi så ikke gifte os lige med det samme? Herr Mortensen, jeg har lyst lige nu. Du får halsen dog. Jeg synes, jamen, det var simpelthen... Jamen, man kan ønske sig at være i bedre selskab, altså. Nej, det synes jeg da nok var... Det var da en ære at få lov til at være med i de der tre hundehoveders verden. Det synes jeg var skønt. Og jeg så ovenkøbet fik en skæg rolle, hvor jeg prøvede på at ødelægge Egon Olsen. Det var da også sjovt. Det sagde jeg, jeg havde dem ikke det godt. Sidder du der og beskylder mig for løgn lige oppe i mit åbne ansigt? Er du sikker på det? Ja, selvfølgelig. Og du kalder dig min bror. Og så sidder du der. Jeg har ingen far, og jeg har ingen mor. Og det sidder ens bror. Er det sådan noget under, man er, som man er? Harry, kan du ikke tage så tungt? Lever tungt, lille dame. Det er meget tungt. Vil du ikke sidde ned? I skal ikke bryde jer om mig. Jeg går mine egne veje. Det er noget, der alligevel ikke noget med mig. Jeg synes, de var vidunderlige. Ja. Alle tre var skønne. Og Ove, som aldrig nogensinde røg, han havde den der cerut, som han kunne jonglere med ind og ud af munden. Ej, altså. Ja, det kan ikke være bedre, synes jeg. Er du klar over, at du har spist hele Danmark? Nej, men det var en gimmick, som Ove fik alt ud af. Det var noget, han kunne gemme den i et snuptag, og så efter han har været frosset ned, og jeg ved ikke, og dykket ned og bagbundet i dagvis, så kunne den komme ud altså, som til først. Ja, men det havde han selvfølgelig fundet af samme Balling, men det var en gimmick, som han havde meget fornøjelse af. Det er for galt.
klodsmajor, slamhugger, talentløse skiderik. Ingenting kan du klare, ingenting. Ikke engang et skidehul kan du lave. Som historien har udviklet sig, så var der altså ikke plads til det mere i de der kæmpe projekter, de kom ud i. Der var ikke plads til seksuelle, erotiske udskejelser. Det blev hurtigt skubbet til side. Altså, det har været noget, de har oplevet, hvor vi ikke har været med, altså publikum. Jeg vil ikke tro, de var sådan afseksualiserede, nogen af dem. Det er altså den der poetiske frihed, som forfatterne tillader sig at gå højt og flot henover. Historien bliver trimmet undervejs, altså, og noget bliver klippet fra. Kom til høre, chérie. Skide godt. Man bliver en smule forstyrret af det i Paris, altså, hvor Benny han bliver stoppet, fordi han misforstår deres medsammensvorne Susanne, lille franske dame, som de har engageret, som på grund af en misforståelse, så får han altså en lille oplevelse der, som han må bøde for i form af nogle generelle skideballer af Egon. Det er jo menneskeligt, som han siger til Egon. Egon, for fanden, det er nu lidt menneskeligt. Jeg mener, vi er sgu da i Paris. Menneskeligt? Ja, det er stort. Det er fantastisk, det er utroligt. Det er det samme hver gang. Det er det samme hver eneste gang. Det er lige meget, om det er i Valby eller på Mallorca, om det er i Jylland eller i Paris. Det er det samme hver eneste gang. Man har en plan, en genial plan, som ikke kan slå fejl. Og som man omgiver hundehoveder og hængerøv, lusede amatører, elendige klamhuggere, liderlige svin og latterlige skidesprællere. Og så skal man være menneskelig. Man sætter sit liv på spil. Man stiller sig i en højere sags tjeneste. Man kæmper for verdensfreden, for fred på jorden og blandt alle folkeslag, også Afrika. Og så vil det have, man skal være menneskelig. Hvor herre bevares! Nå, der er du. Altså, Egon, det siger jeg da. Meget har du budt os, men det her... Det er lige... Hun var en meget original kunstnerinde, Kirsten. Yvonnes karakter, det var noget, der lå meget selvfølgeligt for Kirsten at fremstille den der skønne kvinde. Jeg kan godt fortælle dig, at hvis man bare skal leve en nogenlunde anstændig tilværelse med moms... Balling og Bas har taget meget ud af Kirstens egen karakter. Ikke fordi jeg vil sammenligne hende med Yvonne, for hun var en meget skøn, velbegavet pige med bind i næsen. Men hun var altid, og hun var perfektionist som skuespillerinde, og meget optaget af, om hun nu også lavede det, som Balling ville have. Og hun havde jo altid de her lange monologer, hvor vi sad som hængende hundehoveder og lod svagdagen havle ned over os. Og jeg husker, Poul Bundgaard vislede Olsenbanden indtalt af Kirsten Walter. Det var meget langt. Men, og så var hun verdensmester i, når hun kunne køre igen. Pludselig så kunne hun stoppe op. Og så, gud nej, Balling, du var forkert, det jeg sagde. Nej, skræk jeg, det var genialt. Så må vi tage det en gang til. Det er hver gang. Hvor kunne du? Det skal jeg som sige dig, Kjell. Og dig med Egon for den sags skyld. Jeg gjorde det, fordi det plejer altid at være nu, at det går galt. Det var karakteristisk for Kirsten og hun. Men det var jo ligesom at komme op og plane for hende, de der monologer. Og det er jo en udsøgt nydelse at sidde og nærstudere dem i dag, ikke? Og se, hvordan hun navigerede. Det er jo også blevet et nationalklenod. Jeg tror endda, at en af hendes monologer er med i den der berygtede kulturkanon, som... hvem var det? En genial minister, der lavede den. Gud, nu er de vel ikke falske? Ja, det er et stykke Danmarks historie. Den der kvindetype, som hun skabte. Så Børge, så noget må du ikke sige. Jyder kan virkelig være lige så gode som os andre. De kan jo ikke gøre for det. Okay, skal vi så komme i gang? Og også alle de ting, som Osbro lægger frem, hvad de skal bruge til et kup. Vi skal bruge noget udstyr. Mm. Et skærebrændersæt. Ja, det er mig, den tager jeg. Ja.
Et målebånd, krit, en stopur. Ja, det skal times. Mægtigt. En pølsevogn. En forhammer, 26 kræmmerhuse. Hvad for noget? 26 kræmmerhuse. Kræmmerhuse? Og så efterhånden, så er der en hel masse rekvisitter og hvad der ellers, som så efterhånden, som historien udvikler sig, så dukker de forskellige ting op, som skal bruges, og det er i timet til rettelagt, ikke? Skide godt, du! Jamen, går det, går det? Selvfølgelig går det, når Egon siger det. Selvfølgelig. Og ved du hvorfor? Nej. Fordi min plan er genial. Oh ja, når du ser sådan på det, så... Hvad fanden er det? Sprængstof. Er det ikke farligt? Ikke spor. Vi laver en ret... Jamen, jeg kan huske, at Balling, han var altid meget omhyggelig med, at der ikke skulle ske noget. Men der var jo altså situationer, hvor det kom tæt på. Altså den der berømte scene, hvor Ove han bliver støbt ned i et trækar med beton af bøffen og hejst ud over havnen og skal sænkes ned. Og Benny får overtaget styretøjet og kommer til at rive forkert, så han hiver ham op og slipper ham, så han ryger ned i vandet. Altså det billede, hvor han skulle dumpe ned i vandet, det ville Ove bestemt selv lave. Han kunne ikke svømme, men han sagde, det er lige meget, bare hiver mig hurtigt op. Og Balle sagde, nej, vi har en lookalike, vi har en dukke med, vi skal lige prøve det. Nej, det ville Ove selv lave. Men Balle, det ville han ikke have, så de satte dukken op i karret der. Og det var et totalt billede, ikke? Og lod den svinge ud, og så slap, trak Benny i det forkerte håndtag, så den røg ned. Og da denne her træballe ramte vandet, så den var jo hængt op i fire jernkæder med sådan jernbjælke over. Men træballen blev stående på vandoverfladen, og jernbjælken fortsatte og pulveriserede den dukke fuldstændig. Den var ubrugelig bagefter. Det var et one take. Skide godt. Så skal vi bare dreje. Og der var der nogen, der tabte underkæben, og Ove han sagde tak til Balling, fordi han, hvis Ove havde stået i den der og lavet det der jump ned i vandet, så var han blevet kvæst. Men altså sådan noget, det er sådan nogle chancer tog Balling ikke. Der var en anden gang i Olsenbanden på sporet, hvor der var et billede, hvor jeg kørte det der lille futtog. Vi kom ud af et sving, og der stod Claus Lof midt mellem skinnerne for at få tog lige imod. Og så skulle jeg bremse lige før kameraet. Og Bas han sagde, der er gruset. Du skal bare tage bremsen, så står den på stedet. Der skulle ikke kunne ske noget. Og Balling havde sagt til mig, når du kommer ud af det sving der, så må du godt have lidt frisk fart på. Ikke? Så den fik jo fuld power. Og så da tiden var inde, så træk jeg i bremsen, så skete der ikke en skid. Toget det fortsatte, og i sidste øjeblik, så smed jeg mig ud af vinduet og sagde, gå væk! Og så lille Jesper Finn, han fik i sidste øjeblik fat i snoren og fik hævet både Claus Lof og kameraet, så der skete ikke noget. Der blev reddet et kamera og Claus Lof. Og Balling, han var ret knotten bagefter, og sagde, det må du fandme undskylde, det kunne han ikke lide, det der. Men du ved altså, jeg ved ikke, hvordan de har tjekket det ud, men altså, da jeg tog bremsen der, så fortsatte det lystigt toget. Og jeg ved ikke, det var imod basisberegninger for en gang skyld. Men altså, der skete aldrig noget alvorligt på de der optagelser, hvor herre holdt hånden over Olsenbanden. De regnede heller aldrig på de optagelser. Jeg har været med i masser af film, hvor vi har siddet og vendt på solskin og at regnen skulle holde op. Det kan jeg ikke huske nogensinde, at vi gjorde på Olsenbanden. Det var altid skønt vejr. Nu var der også i juni og halvdelen af juli, vi lavede det jo. Jeg husker en gang, jeg havde forstuet min ankel og skulle løbe alt, hvad jeg kunne ude i Kastrup Lufthavn, ude på en landingsbane. Nej, hvor gjorde det ondt. Men man gjorde jo sådan noget, ikke? Men det skulle bare, man skulle bare ikke kunne se det på en, at det her, det gør så forfærdeligt ondt. Ej, altså, nu må vi da snart være der. Ja, nu kan vi vel heller ikke komme meget længere ud. Jo, vi skal helt til Havreslev til.
den der udvikling også. Den første Olsenband var god, og den anden var morsom. Men nummer tre, den fik flyvehøjder, da de havde fundet ud af, at vi skulle uden land ud over Valby Bak og til Jylland, op til Hirtshals. Det var en fantastisk historie med et fantastisk location, de havde fundet med de der bunkers. Hitlers Lieblingsbatteri, der endelig blev brugt til noget fornuftigt. For der nedkom de jo baser han med den ene mere vilde historie efter den anden. Hold da helt kæft, som på kuglelejre. Det mægte Egon skide skægge. Hey, Egon, hvad er det godt, vi har dig. Egon, jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Du er genial. Ja, men I er også ganske gode. Erik vidste helt klart, hvor han ville hen, men har måske ikke formuleret det i første omgang. Jeg kunne, det første har Ben fortalt, det første han kom med, det kunne Balling overhovedet ikke bruge. Dengang var ragtime meget populær. Så jeg lavede sådan en ragtime-melodi og spillede den for ham, og den lød sådan her. Den her der er meget god, men den er ligesom for elegant til de der tre varyler. Det er ikke sådan nogle James Bond-figurer eller sådan. Det er jo sådan nogle tre lasaroner. Der skal være lidt mere Nyhavn over den der. Og så fik vi fat i Papa Boo's Viking Jazz Band, som dengang spillede i Nyhavn. Og de kunne ikke læse noget, men jeg spillede melodien for dem et par gange. Og så truttede de altså på deres Dixieland-fasong. Vi blev ind i alle mulige versioner, og det er så dem, vi brugte i filmen, og som senere hen er blevet brugt i de, så vi kan huske, 13 film, der blev lavet i alt. Ja, man har jo ikke helt mistet travlt, selvom man er kommet lidt op i årene. Egon, lad nu være at tage det på den måde. Hvorfor hjælpe dig? Nu tager vi op til kælder for os en pilsen, og så hører vi Egons plan. Jamen, vi siger ikke noget til Yvonne. Ikke endnu. Jeg kan ikke huske, hvad jeg tænkte første gang, jeg hørte, men jeg ved i hvert fald, at jeg kan ikke høre det nu, uden at blive stimuleret med det samme. Jeg synes, det er genialt gjort af Bent. Men der har han jo været fantastisk på mange steder. Også hans musik til Matador, det er jo udsøgt. Og så, hvad ingen ved, altså hans omskrivning af Kuhlaus overture til Elverhøj, så den passer ind til basis og Ballings påfund og eksplosioner. Den mulighed, Janicharne får. Det er også originalt fra Ballings side at finde på det med den berømte indbrud igennem Det Kongelige Teater. Vi spiller Elverhøj, ikke? Så hver gang der er en høj tone, bum! Det var urkomisk, og Ben Meilinger dirigerede, han synes, han havde aldrig lyttet så godt. Det var helt fantastisk, at den der etablerede filmsucces, som Olsenbanden var nået frem til at skulle bryde ind på Det Kongelige Teater, Helligdom, og nedbryde alle de der vanvittige barriere og komplikationer, der findes inde på det teater. Det synes jeg var skønt. Det var meget kompliceret for Ben Fabrik, og for det, fordi det Kuhlaus overture kunne ikke bruges til de der effekter, som Balling havde bygget op med. Altså. Og det der med, at de fire kunstarter, altså der på skuespilleren derinde, bor operaen.
Og skuespillerne hader opera. Og operaerne, de kunne ikke døje balletten. Og så når vi frem til kapellet, og der kommer dirigenten. Orkestret hader dirigenten. det var en vidunderlig satire. De billeder, de har af slagtøjsgruppen, der virkelig får det til at klinge den dag på en ny måde. Det er Frederik fra den gamle Svend Asmussens trio, Trommeslageren. Det er ham, der står med, og en anden kendt musiker. Det er nogle skønne billeder, der supplerer Ben Meilings dirigent. Det er, og hans oplevelse af den musik, der pludselig kommer til at ligge. Det er virkelig, det er altså poetisk komik på et meget højt niveau. Det er mesterligt af Balling. Man siger jo, at han fik ideen hjemme i haven en sommeraften, hvor han hørte naboen spillede Sankt Hans midsommervisen. Og så slog han ham. Selvfølgelig skal det være et stykke dansk national musik, ikke? Og er man på Det Kongelige Teater, så kan man ikke få noget mere nationalt end overturen til Elverhøj. Det Kongelige Teater, og ikke mindst Gamle Scene dengang, var en heksekedel af gode og håbløse ting, fordi de havde boldet de der fire kunstarter sammen i et hus, som det eneste sted i Europa, ikke? Alle andre steder i Wien og i Berlin og i Stockholm, der havde, Stockholm havde de Dramaten, og så havde de Operaen. Og på samme måde i Wien, ikke? Burgtarter, som kun i Godshøjne var i teater. Men på Gamle Scene, der har holdt danskerne, og ikke mindst de danske politikere, fast ved, at det var det eneste sted i verden, hvor fire kunstarter var bultet sammen. Men det var jo ikke... Det endte så også med, at operaen fik deres opera, og skuespillet fik endnu et skuespilhus. Så fik vi pludselig en overkapacitet. Kapacitet, hvad vi stadigvæk har. Men sådan... Det er måske også noget specielt for Danmark. Vi lå på en ejendom ved siden af Maxim, fordi det tag over Maxim, det kunne ikke bruges. Men det ved siden af, det var perfekt. Altså, det kan man også se i film. Så, nu sker der noget! Og vi lavede også... optagelser nede i selve restauranten om natten. Jeg kan huske, jeg har aldrig set så beskidt et køkken, men sådan tror jeg, alle køkkener ser ud, efter at der har været fuldt hus i natten. Og det var kun kover køkkenting, og der var bjerge af beskidte pander og kasseroller og tallerkener, der lå ude i det køkken. Ja, så er det på tide at komme ned. Nu forsigtig. Ja. Selvfølgelig lavede vi nogle supplerende scener herhjemme i studiet, hvor de havde bygget elevatoren op, hvor der kom den der brune sovs, Egon får lavet, som chokerer Paris. Jeg synes, det er storartet. Jeg er glad for, at du omsider er kommet på rette vej og begyndt at tage dig noget fornuftigt til. Det var jo heller ikke et øjeblik for tidligt. Hvad er det så, Egon? Hvad skal vi? Skal vi have arbejdet? Hver sommer så regnede vi med, at det var den sidste, og det tror jeg, sådan var det lige frem til den 13. i 1980, hvor vi var sluttet af med at lave to film. Vi lavede nummer 12 og nummer 13 på en sommer. Og så gik der jo 16 år, inden vi mødtes igen, by accident, fordi Energiministeriet bad Balling om at lave en reklamefilm for energi,
Sparestyrelsen. Der mødtes vi igen, altså efter 16-17 år. Vi havde fået mange tilbud om at lave reklamefilm, men Balling var meget nære med. Vi havde lavet en med Rockwool, ikke? Men jeg kan huske, Nordisk fik også tilbudt noget fra en papirfabrik, der ville lave toiletpapir, hvor der skulle stå skide godt. Der var ikke det, de ikke fik tilbudt, men altså den der energifilm, sagde de ja til, og vi blev engageret i 5 dage, og Balling skrev en historie om Kjeld, der var blevet enkemand. Kirsten var død på det tidspunkt. Han var blevet enkemand og havde fået sådan et fint nyt køleskab, der var energibesparende, og det skulle Egon lære ham, hvordan man håndterede og åbnede. Og Benny, han var mægtig med på en glad, nu kunne de få nogle kolde bajer. Og det foregik altså hjemme i Kjelds lejlighed, og jeg kan huske, det havde de Magnus fundet det hele frem efter 18 år, ikke? Og byggede Kjelds lejlighed op. Jeg kan huske, Bas, han gik og sagde, jeg vil lige gøre opmærksom på, det er de originale gardiner. Jeg vil ikke tilbage. Det er klart. Aldrig mere. Det er slut. Jeg holder op. Jeg trækker mig tilbage. Jeg vil aldrig mere i fængsel. Hvad? Aldrig mere? Hvordan fanden vil du undgå det? Tonen var der lige med det samme. Det var som om, vi havde filmet dagen før. Der var ikke nogen problemer. Og vi var engageret 5 dage og fik mange penge for det. Ligesom for en hel Olsenbande-film. Så det var en foræring igen. Men på 3 dage, så var vi færdige, og så sagde vi for sjov til Erik. Vi var engageret 5 dage. Hvad skal vi lave i morgen? Hvorfor laver vi ikke en ny film? Vi skal bare bruge 3 rullestole og en pakke tyggegummi og et stykke sejlgarn. Og det tændte et eller andet hos ham. Og så gik han hjem og sammen med Bas og lavede den der nummer 14. Det sidste stik. Jeg er glad for, at jeg var med i en Olsenbanden-film. Det synes jeg er sjovt på ens kreditliste, der står Olsenbandens sidste stik. Ikke? Jeg er meget lidt med, og det er filmet herude på Nordisk, og jeg er sådan en tv-tekniker, der står herovre i en dør. Egon Olsen er kommet. Ja, han ser ikke rask ud, men de siger, det er okay. Det er jo nummer 14, og det er den sidste, der aldrig bliver lavet mere. Og det er ligesom det. Så det er fint. Og bare man er en lille bitte smule med, man kan ligesom skrive det på kortet. Egon er ind på psykiatrisk plejehjem og sidder og udarbejder den ene vanvittige plan efter den anden, som omhyggeligt bliver deponeret på noget, Bas havde opfundet. Instituttet for Teoretisk Kriminalitet. Det er kun Bas, der kan finde på. Ja, sådan var det, men så var det jo meningen, vi skulle lære, men så blev Poul syg. Og blev meget syg og blev indlagt og opereret. Vi troede faktisk, at det var meget alvorligt. Men så havde en svigerdatter, der var læge, kan jeg huske, hun sagde, hvorfor tager I ikke noget af alt den morfin fra ham? Og det gjorde de. Og så pludselig så rejste han sig og skulle fra sin syge seng og kom hjem og var mærket af sygdommen, men var altså rask. Og var så vild efter at lave den der. Nu sker det. Sådan! Automatisk, elektronisk styret, antiseptisk og uden menneskelig indblanding. Derfor ufejlbarlig. Det blev utroligt populære i Østtyskland. Fordi, og det gik ikke op for magthaverne i Østtyskland, at Olsenbanden lige blev til modstandskampen mod overmagten i Østtyskland. Og de tabte jo hele tiden, men vi holdt med dem. Guten Tag, ich bin Generaldirektor von Asloch aus Düsseldorf. Ich habe ein Abteile mit den Herr Direktor Hallandsen. Bitte melden Sie mig. Jamen, aber... Bitte. Og det blev til sådan en kult i Østtyskland. Det synes jeg er meget originalt set. Die Führer! I just had him fired!
I must do everything myself. Jeg synes, det var fint på en eller anden måde, den blev lavet. Det var Poul Bundgaards store ønske, der skulle laves en Olsenbanden mere, og det blev der. Og... Men altså, okay, instruktøren dør under optagelserne, og Poul dør, og Tommy Kenter må gå ind og tage over. Og... Så det blev ikke, det blev måske ikke helt, som det skulle være, men jeg er bare glad for, at Poul han fik det ønske opfyldt. For ham var det en stor ting, og så er alt andet pis ligegyldigt. Egon, var det godt at se dig igen. Men nu bliver alting godt igen, for nu er vi sammen. Han var så lang, at han ville godt producere den. Men der sagde Nordisk Film, nej, det skal vi nok. Så blev det vedtaget. Men det blev så igen en anden dramatisk oplevelse, hvor Poul døde fra at smitte det hele. Og ja, det er jo også historie. Kirsten ringede en morgen og sagde, vi skal lige forbi Gentofte, fordi Pouls ben hævede sådan i nat. Men vi kommer, for Poul har kostyme på, så vi skal nok. Men de kom ikke. De beholdt ham om natten, og så døde han. Det var jo et chok for os alle sammen. Vil de så holde op med det pjat? Hun tager bønne! Det er skandale! Skulle det være det til politiet? Hundehoved! Hæng og rev! Der var jo store diskussioner, om man skulle lægge det hele ned. Men ikke mindst Pouls børn, de opfordrede kraftigt til, at den blev lavet færdig i filmen for deres fars skyld, for det ville han bestemt have ønsket. Og så efter en uge, så jeg kan huske, det fik jeg fortalt, at Tom Hedegaard, han fik en henvendelse fra Lars von Trier, der var meget optaget af billedmanipulationer, og han ville hjælpe ham med at få en lookalike, og så kunne de manipulere Pouls ansigt ind. De drøftede alle mulige, men så var der en på holdet, der kendte en musiker oppe i Nykøbing, som lignede Poul på en prik fuldstændig. Og ham fik de ind og gav ham tøjet på. Og efter vi havde ligget stille i 8 dage, så skulle vi fortsætte. Jeg kan huske den morgen ude på Risby, da jeg kom ind i studiet, der kom han kørende i... Poul, han kørte rullestol i den der del af filmen, så gammel. Der kom han kørende ind, og jeg fik et chok, for han lignede fuldstændig Poul. Og så begyndte vi jo at filme, og så skød de mod Ove og mig. Og så sad han foran os med ryggen til kameraet. Men hver gang vi så begyndte at spille, så brød han sammen af grin. Han syntes, det var så morsomt, den her. Og Ove sagde, nej, det må du skunde. Det går ikke, men han kunne altså ikke... Det er også noget, man enten kan altså deltage i, etablere den situationsfornemmelse, der skulle til for at gøre det troværdigt, selvom han sad med ryggen til. Så de måtte hægte ham af, og så kom Tommy ind, og der var der en genial make-up-mand, der lavede en hage til ham og en næse, og så kom han til at ligne Poul fuldstændig også. Men han kunne ikke fange Pouls replik. Han havde ikke det der parodieringsgen. Men der var en anden på holdet, der havde været til en fest, hvor han havde hørt Kurt Ravn lave en fabelagtig parodi på Poul Bundgaard. Og så blev Kurt kaldt ind, og han spikkede Pouls replikker og Tommys billeder sådan med lodder og trist, og så blev den færdig. Men der var mange, der syntes, at den skulle vi ikke have lavet. Det har han nu ikke været. Jeg var ikke specielt glad for mig selv, for jeg var 40 kilo større, end jeg er nu. Men jeg synes, der er noget interessant at se livets møllemaler. Altså. Jeg synes, Ove var bedårende som den gamle, gråhårede Egon, der var sat fast her på plejehjemmet. Og Poul, han havde en fantastisk scene, hvor han skulle rejse sig fra sin rullestol og give Egon en generalskideballe, og det var en fantastisk god monolog, Balling havde skrevet. Men den kom han aldrig til at lave, desværre. Tomme, han lavede den heller ikke, for der var for mange ord til. Men jeg kan huske, den snakkede han om hele vejen igen, den der monolog, Poul. Men den fik han desværre ikke lov til at lave. Han havde altid sådan en meget
lettere en neurotisk forhold, når han havde vigtige scener. Så gejlede han sig selv op, altså. Bare jeg nu kan huske det. Og, nej, det kunne han altid, altså. Det var sådan hans måde at arbejde på. Jamen, gammel far! Hør nu her! Hvordan i helvede du kommer herind? Det var en dramatisk afslutning på det eventyr. Hvor bliver jeg? Hundehoveder! Hængerøvet! Men jeg synes også, at jeg har været heldig, at jeg lige var på banen der og var ny, da Balling han startede sin store tid og blev udtaget af ham. Det var som at blive udtaget til landsholdet. Det er sgu næsten synd for dem. Ja, folk med vores talenter skulle nok kunne klare sig. De der 40-45 år, jeg fik lov til at være med, altså, og det er stadigvæk live. Det siger også noget om basis og Ballings kvaliteter, altså at det holder flyvehøjt i dag, og det stadigvæk lever og er en filmskat, som de små drenge har stående hjemme i reolen. Drenge, der ikke var født, da vi lavede det. Det er meget stimulerende at opleve, at det går lige rent ind hos de små, de nye, der vokser op.